Goddag og velkommen til Gefion Godfather afsnit 2. I dag der skal vi være lidt i det kunstneriske hjørne, og ja, Christoffer, hvad har du til mig i dag? Ja, jeg har ganske rigtig en kreativ opgave her. Lad os se den. Velkommen. Tak. Så er vi spækket. Velkommen. Jo, tak. Er det her the trophy? Ja. Okay. Kære deltager, dagens udfordring. Portræt af Godfather. Du skal fremstille et portræt af Gefions Godfather. Efter du har begyndt portrættet, skal du konstant holde dine hænder bag på ryggen. Du har 15 minutter. Inklusiv forberedelse. Så jeg skal holde mine hænder bag på ryggen, når jeg laver portrættet? Ja. En fantastisk opgave. Altså, der er brede fortolkningsmuligheder. Der er brede muligheder for at udføre opgaven. Og så tror jeg, det bliver spændende, tror jeg, er det rigtige ord. At se, hvordan de vil fremstille mig med hænderne bag for ryggen. Ja, der er i hvert fald to af dem, som har en løsning, der involverer gaffa. Jamen, lad os endelig se. What? Og det er det her, jeg skal lave. Ej, hvis det er noget med at tegne, ikke? Så er jeg altså virkelig dårlig til. Og jeg skal da sådan begive mig selv lidt fra sidst. Ja. Det var måske lige mit brightest moment, men sådan er det. Jeg havde virkelig sagt til mig selv, at jeg skulle gøre det før den her gang, efter sidste gang. Er det så portrættet, som du gør, eller er det bare et redskab? Nej, det her er et redskab i portræt, ja. Det er i hvert fald et eller andet. Altså, jeg er jo ret banger til at tegne normalt. Det virker ikke helt dårligt, det der. Det virker ikke helt skørt. Okay, nu prøver vi lige at forestille os det. Bum, og så kan jeg lige komme. Det er fedt. Det sidste program, der var der jo sådan, der fik man lidt point for at være meget sådan, og det er jeg jo ikke. Jeg kan ikke lave et pendul, så. Derfor så må jeg også ikke noget andet. Så gør jeg sygt til at bygge, jo. Det her er måske meget fedt. Fordi så kan jeg sådan... Okay, jeg kan ikke gøre det. Cirka. Hallo? Kæft, man er blot. Han har jo noget lidt fancy hår. Det må bare være sådan her. Åh, det er flot faktisk. Ej, jeg er lidt overrasket. Jeg synes faktisk, jeg er virkelig god. Altså, der er noget i mig, som siger, at det her faktisk lidt ligner Thomas. Vi sætter ham i FCK, så bare han er jo stor. FCK-fan, ikke? Okay. Ja, det tror jeg det. Jeg tror, jeg er stolt. Jeg er meget stolt. Ja, farvel. Ja. Hej. Der var bare tusind. Ja, tak. Ej, det kan jeg virkelig. Det er faktisk i chok over. Tak for i dag. Hej for i dag. Ja. Det, altså, jeg er virkelig imponeret over kreativiteten med gaffatape og evnen til at bygge aggregater, som man simpelthen kan tegne med hænderne bag på ryggen. Ja, meget imponerende. Og så synes jeg, at når hun får FCK-trøjen med os, det vil jeg gerne lige se. Ja. Lidt nærmere på. Jo, altså, jeg vil jo sige, at Nannas... jeg er vildt imponeret over hendes bygning, eller hendes konstruktion af en tus til op bag ryggen, og så tegne. Og formerne er der jo, altså det runde hoved og håret, og nogle ører, øjne, næse, mund. Jeg har ikke en ørering med en blomst, og heller ikke en astronomitrøje med stjerner på, men altså, det er jo kunstnerisk frihed, det er fint. Og så er der en sol og en sky og sådan noget. Altså, der er kunstnerisk overskud på den her plakat, det må man sige. Ja. Så er der Livas. Altså, hun udtaler jo selv, at hun synes, det ligner. Det ved jeg ikke helt, om jeg håber på er rigtigt, men der er måske nogle billedkunstlærer, der kan fortolke nogle gode ting ind i det, men der er jo
Der er nogle, der er nogle former. Der er et hoved, der er nogle, nogle øjne og næse og mund og noget hår og sådan noget. Der står sådan en FCK. Ja. Og det er jo i rigtige farver, blå og hvid. Altså, det kan jeg godt lide. Og det er, det er meget, meget stolt over, at hun har fået med. Det kan jeg godt lide, ja. Det er godt. Ja. Ja, lad os kigge på det næste. Ja. Det er Emil. Emil. Og han har en anden løsning på det. Hvordan der? Okay. Er det den her, Thomas? Altså, det behøver ikke være to liter. Det kan godt bare være... Det kan være det portræt, du ønsker at lave. Okay. Efter jeg begyndte på portrætter, skal jeg konstant holde med hænder i ryggen, men det er jo en del af portrætter, hvis du pusser en ballon op til portrætter. Det er sådan, jeg har forstået. Det kan være, eller også er det bare en oppustet ballon. Jeg tager chancen at pusse ballon op først, så må vi se, hvad der sker med. Det tror jeg er lidt nemmere. Og mine her dobbelt hæk. Jeg gør ham ikke særlig kønt, synes jeg. Hvor er min ballon? Den ligger der, der er en bar her. Jeg synes virkelig, man kan se, det er ham. Hold da op. En absolut gennemført projekt, må man sige. Med mit hoved som ballon, og altså igen, det her med, først bruger han jo pendulet, det var den første opgave, og nu tegner han simpelthen en hel Gefion-bygning og Gefion-liter, og jeg ved ikke hvad. Altså, der har vi det jo, jeg vil sige, utrolig selverkendelse, han siger, ja, at han ved ikke helt, om han synes, han gør mig så pæn, som jeg naturligvis er, men så selverkendelse og omkring det. Men ballon og Gefion logo og Gefion bygning og simpelthen også med alle Gefionitterne. Alt sammen tegnet med hænderne på ryggen. Og selv da han går han jo simpelthen også ud med hænderne på ryggen og åbner døren med hænderne på ryggen. Så virkelig en gennemført installationskunst. Og hvad tænker du om, at han først puster ballonen op og så går i gang med portrættet bagefter? Ja, altså det er jo det, man ville kalde måske en gråzone, ikke? Ja. Altså han... jeg kan godt lide... jeg vil sige, jeg kan godt lide
dit take på det. At, eller også er det bare en ballon. Altså det er en del af forberedelsen måske. Ja. Og så er det så først, da han går i gang med det, at portrættet er i gang med at blive lavet. Jeg kan godt se, at den er sådan lige lidt, om han skal straffes for det på en eller anden måde. Det må vi lige... Det må jeg lige overveje. På den anden side, så lavede både Liva og Nana lavede jo også forberedelse, men det var tegneredskaber, som de konstruerede. Ja, som de konstruerede, ikke? Lad os se den sidste, Villas, som har en noget alternativ tilgang til opgaven i forhold til de tre andre. Mere alternativ end de tre andre? Ja. Interessant. Okay. Jeg har 5 minutters forberedelse. Og der har vi jo Godfatheren håndteret. Hvornår man begynder på trættet, det er jo nærmest filosofisk. Det er rigtigt. Der er gaffetæb, der er ballon. Altså, hvis det er meningen, at jeg skal være kreativ, så synes jeg, det er ikke en god start i hvert fald. Må jeg godt begynde at tegne, ved at jeg sådan rigtig begynder på trættet? Altså, du skal bare ikke være begyndt på trættet. Det er sådan en stor en der. Det er, kan det beskrive hans hudfarve? Det ved jeg ikke. Måske bliver det for nærmere. Ja. Må jeg bryde beinet med dine kunstneriske evner? Hvad med, at du tager og tegner et smukt portræt af søde Thomas, mens jeg holder hænderne bag ryggen? Ja. Det synes jeg, tænker du? Ja, det går godt. Ja. Ja, men det... Du skal fange mig virkelig. Det er mange kunstnere har forsøgt at gøre det i år. Men altså... Ja. Ja, altså... Jeg ville være smiret, hvis jeg var ham. Sådan noget hårdt, det er, ikke? Ja. Sådan her? Ja, lige præcis. Ja. Skal vi ikke lige få lidt af skuldrene med os, når vi har et portræt med? Ja. Vi laver en flot hals der. Men ikke for langt, Ja. Og så det samme på venstre side, tak. Wow! Det synes jeg, det er sgu da et flot portræt. Som, altså, det er imponerende, kan starte. Finito. En signatur. Ja. Så håber jeg, at han bliver tilfreds med portrættet. Ja. Sådan. Det er et godt samarbejde. Jamen, tak for i dag. Mange tak. Det var en fornøjelse. Tak for nu. Ja, tak til dig. Ja. Og så har du skrevet signatur til ham. Det var hvad det kunne blive til. Det var, hvad han bad mig om. Ja, jamen, det er også fuldstændig rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Ja, altså bortset fra, at jeg lidt ligner Putin lidt bred i ansigtet, så vil jeg sige, at det er flot. Altså det er jo, jeg vil sige, det kunstnerisk er det flotteste af de fire portrætter. Tak. Det må jeg sige. Det må jeg give dig. Altså det er jo selvfølgelig dogenskaben længe leve. Men det er skidesmart fundet på, ikke? Altså, at man får en anden til at gøre det, mens man selv står med hænderne på ryggen. Og så får man en anden til at gøre det hårde arbejde for en. Ja, jo. Og vi må hellere have opgavens ordlyd. Ja, hvad er opgavens ordlyd helt præcis for lige at vurdere, om det så kan... Der står her, du skal fremstille et portræt af Gefions Godfather. Efter du er begyndt på portrættet, skal du konstant have dine hænder bag ryggen. Du har 15 minutter... inklusiv forberedelse. Du skal fremstille. Men, altså der vil jeg jo, til Villas' fordel vil jeg jo sige, at alle ved jo, at Michelangelo, han malede det Sixtinske Kapel. Men det gjorde han jo slet ikke. Han fik jo alle mulige andre kunstnere til at hjælpe sig. Dem, der var gode til at male fødder, de malede fødder. Dem, der var gode til at male hænder, de malede hænder. På hans instruktion. Mm. Villas gør jo præcis det samme her. Så altså den han er Michelangelo. Ja, han benytter Michelangelos teknik. Mm. Det synes jeg godt, man kan... Mm. Det kan man godt sige, går ind under det her. Det synes jeg faktisk. Ja. Så den er godkendt. Absolut. Ja. Godt. Så skal vi jo bare til... Så skal vi til bedømmelsen af det. Til bedømmelsen. Ja. Og... ja, jeg må bare sige, at jeg er jo, smiger er jo acceptabel, og når man, altså,
går i gang med at tegne hele Gefion, og elever, som godt kan lide mig og sådan noget, det modtager jeg da naturligvis med kysser. Så Emil får 4 point for sin fuldstændig altså utroligt flotte og meget, meget omfattende kunstværk med logo og bygning og elever og ballon og det hele. Så han får 4 point. Så kan jeg heller ikke lade være med at kunne lide den der, altså den intelligente måde at springe over, hvor gæret er lavest, som Villas fremviser. Fordi produktet bliver jo fantastisk flot og vellignende, og på alle måder rigtig godt. Du har en god hånd, men bliver instrueret af Villas. Så jeg giver Villas 3 point. Og så til de to piger, som jeg synes, altså, jeg er ked af, at det er dem, der ender sidst, eller hvad man skal sige. Men det er de største 2 og 1 point, som man får. Fordi jeg elsker deres gåpåmod og deres måde at bygge redskaber og alt muligt. Liva får 2, fordi hun får et FCK-logo med. Det kan jeg godt lide. Og Nana får så altså jordens største ental. For altså det er næsten ærgerligt, at man ikke kan give lidt mere, men det bliver altså lidt ental. Men eddermame en god tus, hun får bygget ud af en masse tusser og noget gaffatape. Så det er det var 4 3 2 1. Og det vil sige, at den samlede stilling er 8 til Emil, 6 til Villas, 4 til Liva og 2 til Nana. Men intet er afgjort endnu.